Have en sut. Hun skal have sin sut, hedder det. Ikke? Og så skal jeg også have den. Ja, hvorfor? Jamen, du bruger den da ikke. Jo, Hvordan gør du det? det gør jeg bare. Jamen, så kan du kan få sutten. Jeg Ej, gider ikke have den. Jeg gider ikke have den. Den er ulækker. jamen, så giv hende den igen. Så tag den ikke. Må ikke købe den klar. Kan så den ind i munden. Ja, lige så stille, så hun ikke falder ned. Jeg har fået en til at grine. Får man se? Lige om lidt. Pas nu på. Må man skrue lidt op? Han gider ikke fotografere, når han ikke får professionelt. Altså man vil sige, at han går i skyde på en måde, han skal kigge folk, han skal fotografere for et fremtiden. Efter at tegne på billede, prøvede jeg hele det der solo her til at opdatere. Så Kør ej. så er jeg jo i showbiz nu. Jeg tror, det der er. Jo. Nej. Men det starter jeg lige væk. Okay. Arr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 r